Startsignalet og lytte er til start nummer 4, Erik Bigler og Kitdorf. Start nummer 5, Janne Vestergaard Hansen, og start nummer 6, Trine Werner, skal holde sig klar for opvarmningen af det start nummer 7, Peter Thorup. Det var en rigtig flot runde, der blev leveret her af rutinerede Rikke Hostrup Christensen og den bare 6 år gamle Bjarne Sixtus Lothar. Det blev til i alt 5 fejl, hvor den ene var for overskridelse af en fejlfri tid. Tiden er 81,26. Kitdorf, som vi har på banen her, er en 9 år gammel hest. Han er efter Kit Damstrup bil og en Mølledorf som morfar.